Jeg hedder Mathias Wendt, og jeg er 22 år gammel. Inden jeg startede på det her flexfag, så havde jeg matematik A, og færdiggjort det med tital, som jeg er utrolig stolt over, skal det lige siges. Jeg arbejder fuldtid ved siden af det her, og det har jeg gjort det sidste 2 år. Og det er som kundeservice-medarbejder for et teleselskab. Ja, altså jeg har et ønske om, at jeg gerne vil starte på nanoteknologilinjen inde på DTU. Jeg har en stor lyst til at lære mere om universets byggesten. Jeg vil gerne vide, hvad er det hele det ligesom er, hvad går det hele ud på, og jeg synes det nærmeste det kommer, det er blandt andet sådan noget som kvantefysik. Og for at jeg kan komme til at læse sådan noget, så skal jeg faktisk ind på nogle lidt specifikke linjer inde på DTU, og det kræver fysik. Derudover synes jeg, at fysik er utrolig vigtigt, og giver mig en bedre forståelse af, hvordan det hele det hænger sammen. Sidste gang jeg havde fysik, det var dengang jeg gik på HF. Nej, undskyld, sluderrøv. Det var dengang jeg gik på gymnasiet. Og det er ved at være en 4 år siden, jeg havde det sidst. Det var på C-niveau, jeg færdiggjorde det ikke. Så jeg starter lidt fra rock bottom herfra. Ja, det er sådan set bare lige det. Jeg glæder mig til at fortsætte med faget. Jeg har haft held med det her forrige flexfag, jeg har haft, så det her, det ser jeg frem til.